Jeg er da jeres nye administrative koordinator, og i den forbindelse vil jeg da lige præsentere mig selv. Jeg hedder Jette Winther Søby, og jeg bor i Juelsminde sammen med min mand og 3 børn. Vi har Mads på 14, Maiken på 10 og Maria på 3 år. Jeg er født og opvokset i Juelsminde, og udover det, så har vi en lille hund, som jeg godt kan lide at gå tur med. Og når jeg skal bryde min hjerne med noget, så bliver det med de her Rubik's Cubes, jeg godt kan lide at løse og kan løse. Jeg forstår konceptet fra bonde til kunde, og det gør jeg, fordi at da jeg var lille, der havde min far købt en parcelhusgrund ved siden af hans, og så dyrkede han kartofler om sommeren. Og det var så min opgave at køre ud med kartofler til dem, der havde bestilt, og så tog mod bestillinger til dagen efter, så folk kunne købe friskopgravede kartofler. Så jeg cyklede Juelsminde tyndt med kartofler om sommeren. Det var en lille historie fra mig, og jeg håber, at vi ses til en samtale. Hej hej!